Og skal det være en julesang på en smuk sensommerdag, så lad det være med maner. Og det bliver det med garanti, når vi her får Søren Bandemus, fortolket af Rasmus Bjerg, Nikolaj Likås og Sebastian Klein. Hey! Hey! Det er næste vejr! Ja, nu er det så! Skille mig dinka, dinka nu, skille mig dinka nu. Skille mig dinka du, hør på Søren Banjomus, han spiller nemlig nu. Skille mig dinka dinka du, skille mig dinka du, kom og syng og dans med os, det synes vi er i skud. Vi glæder os til juleaften, så bliver træet tændt, og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. Skille mig dinka dinka du, skille mig dinka du, bare det er så snart var jul. Sidder nissen, ham I ved, der er så sød. Han er så mæt, for han har spist et stort fad julegrød. Nu sidder han i stolen, og han snorker som en bjørn, og drømmer om de gaver, han skal give til byens børn. Og lurer i faks hans kat, der ellers altid er så fræk. Han drømmer sødt om rådsild med fløde overtræk. Så pusler det, og pludselig fra musehullet klang en munter lille banjo sang. Skille mig dinka dinka du, skille mig dinka du. Hør på Søren Banjomus, han spiller nemlig nu. Skille mig dinka dinka du, skille mig dinka du. Kom og syng og dans med os, det synes vi er i snu. Vi glæder os til juleaften, så bliver træet tændt, og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. Skille mig dinka dinka du, skille mig dinka du. Party er så snart bare i jul. Man har en koreografi. Hvad fanden laver du? Hvad? Vi står og hygger folk. Tæsk hygger sig dernede. Ja, undskyld, det er stemning, Nikolaj. Jeg har lige mødt Poul Krabs derude og Peter A.G. Og Daimi. Og jeg ved, vi skal ud og have en lille en bagefter, så jeg ved ikke, jeg bliver bare kød, når jeg får et lys uden muskostyme på, Nikolaj. En mus vil aldrig opføre sig sådan der. Ej, det tror jeg nu nok, den ville. Prøv at se det for undskyld. Vi stopper lige en gang. Prøv at se det fra min side en gang. Om livet og Rasmus Bjerg en gang om 2 sekunder, og lige tænk på andre end dig selv. Publikum, mig, vi kigger på dig. Du er en mus. Vi spiller lidt rollespil, ikke? Du er omkring på størrelse med en pakke smøger. Jo, men du er også en lille nisse. Det er størrelsesforhold, det er godt nok. Ja, jeg nu ved jeg ikke, hvad stor en nisse er. Jeg ved ikke. Der er nogen, der siger, at det findes. Nikolaj. Men jeg bliver bare sådan lidt halv. Når jeg får en muskostyme på. Jeg kan ikke gøre ved det. Og så om det er dig eller dig, men det kan sgu komme ud på en hund. Eller ja. Jeg kommer ud og kilder jer alle sammen lige om lidt. Ja, sådan det. Undskyld, Nikolaj, men jeg tror rent faktisk godt, det kan lade sig gøre. Og hvis vi ikke kan finde ud af at løse det her sammen, skal vi have noget eksperthjælp. Det lader du være med det her. Det skal vi. Skal vi have noget eksperthjælp? Yes! Sebastian Klein! Sebastian Klein! Hvad nu? Prøv lige at komme ind. Sebastian, vi har en lille twist her. Jeg hopper op som en glad kod mus, hopper jeg op på ryggen af Nikolaj. Det siger han, det kan ikke lade sig gøre. Det gør musen aldrig. Så lad mig spørge, fordi du... Så viser vi ham, hvad vi gjorde. Hvad? Du hopper op som... Sådan her. Ja, okay, det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Altså, det der ligesom er spørgsmålet her... Kan det lade sig gøre? Det er rent anatomisk kan lade sig gøre for en mus at bespringe en nisse. Ja.
Altså, det er jo faktisk rasende interessant, fordi hvis vi lige tager et, hvis vi tager et blik på musens bagben her, hvis vi lige fjerner halen... Eller, og mine ben, de er meget lige en mus, er det ikke? Så kan vi se, det her, det er fantastiske musebagben. Det er der ja. Ikke tvivl om. Hvis jeg lige tager... Er det lige en mus bagben, det her? Det er meget, meget kraftige bagben, og det er faktisk typisk for musene, at de har meget, meget kraftige bagben, og deraf... Ja. En utrolig springkraft, så det kan lade sig gøre. Det gør mus. Okay. 1-0. Man har lavet nogle børneprogrammer, og så pludselig er en professor i mus. Det er fint. Ja, du har lavet punkt 1 reklamer, og pludselig så er du... her er ikke til at komme i nærheden af. Skal vi ikke bare komme videre? Jeg synes, det er ikke nogen. Jeg tror, hvis vi skal prøve at få fokus tilbage på Otto, Herman, Max, Brandenborg. Du klager i hvert fald os to lige nu. Ja. Lad os synge en julesang. Okay. Kom med, sagde Søren Banjemus. De sover begge to. Nu skal vi lave skæg. Juhu! Sagde musene og lo. Og frem for musehullet mylder store mus og små. Jeg satte den allermindste chip, der knap nok kunne gå. Om Lurefax og Nissefar, de dansede en vals. Og lille Tim fandt nissen skæg og misse kærtens hals. Og mens vi slæbte bort med guf og julelækkeri, sang alle med på denne melodi. Kom så! Hey! Skillemadinkadinkadu, skillemadinkadu. Hør på sådan en banjomus. Vi glæder os til juleaften, så bliver træet tændt. Og vi får fine julegaver, de hvor er vi spændt. Skillemadinkadinkadu, skillemadinkadu. Barn er jeg så snart, bare jul kan ikke vente. Barn er jeg så snart, bare jul kan ikke vente. Barn er jeg så snart, bare jul kan ikke vente. Barn er jeg så snart, bare jul kan ikke vente. Snart var jul. Hey!